Hvorfor ser du så anderledes ud her? Ligner jeg ikke fuldstændig mig selv, chat? Eller jeg er delusional? Men det er sgu fuldstændig mig selv. Ej, min posture er crazy her. Er det sådan, jeg sidder? Det er legit sådan, jeg sidder. Prøv, altså, legit ikke. Jeg vågner op i dag, prøv at høre. Jeg vågner op i dag, ikke? Og her må jeg bare blankt og kendt sige, jeg har ingen idé om, hvor folk har fundet den her video fra. Altså, what the fuck? Bro, det her, det er jo legit. Det er jo min mor, der sidder og ligger i de her videoer. Altså, det må jo ægte være min mor, der sidder og ligger i de her videoer. Det giver jo ingen mening. Altså, bro, det her, det er jo sådan noget, der er på en gammel iPad, der ikke har noget SIM-kort. Kan I følge mig? Altså, er der filter på? Selvfølgelig er der filter på, din idiot. Altså, hold op for helvede. Altså, selvfølgelig er der filter på. Fiks lige selv. Altså, fiks lige. Synes ikke, det er god stil, drenge, at, at jeg treater mine venner, der har været med i mine YouTube-videoer, med en middag på lørdag. Som tak, fordi jeg har været med i alle mine videoer gratis, drenge. Men vi skal spise på Gorilla, drenge. Gorilla har vi booket simpelthen. Men jeg ved ikke, om det bliver lækkert eller ej. Altså, men ny, jeg tror, vi tager sådan en her. Lag et bord på MASH for fire boys. MASH er det dårligste sted. Er den her dum, chat? Eller er det for klamt? 10 serveringer, 450 kroner. Det er sådan, så føler jeg, så er det fint. Kan du følge mig? Skal jeg kronprinsen med? Kronprinsen skal ikke med. Din veninde giver dig gratis. Nej, jeg har prøvet at lukke det. De har gjort arbejde for dig, som du har tjent penge på. Ja, men altså, det er jo ikke fordi, at jeg... Altså, det er jo ikke fordi, jeg lever det vilde liv. Kan du følge mig? Bro har let efter det billigste. Hvad mener I? 450? Det er sgu da røvdyrt. Så ved jeg, at de der drenge, de ender med at bestille lidt drinks og sådan noget. Der ender med at komme af med fire løg den der aften, altså. Det er forfærdeligt, altså. End på feed, bist. Du tjener 100.000 om måneden. Bro, der er forskel på, at man tjener 100.000 om måneden, og at man så omsætter for 100.000 om måneden. Der er fandme forskel. Tag dem på Mac'en, fyr max en lap. Du har tjent flere hundrede løg på dem. Det har jeg altså ikke. Bro, jeg har ikke tjent en krone på mine venner. Det mener jeg lidt på jer dag. Jeg har ikke tjent en krone på dit ringe, bro. De der YouTube-videoer er et kæmpe minus. Altså her på mandagdringen, der får vinderne af videoen 10 løg. Plus, jeg skal betale for folks transport frem og tilbage. Det er 5 løg. Det er 15 løg. Plus produktionen. Bro, videoen på mandag ender med at koste 50 løg, chat. 50 løg. Altså, holy shit. Hvis den video ikke kommer til at klare sig godt, ikke, så kommer jeg aldrig til at lave en stor video igen. Det mener jeg så i hverdag. Du skal snart til at få dit eget studie. Ja, jeg vil fucking gerne have mit eget studie. Men det er fucking dyrt. Jeg er klar, chat. Så kører bussen. Hvem ved mest om pokalfodbold? Det gør jeg for sure. Hvornår vandt AGF seneste pokal? Og 2006. Hvem af de følgende fire hold har vundet pokalfinalen? Det har OB i hvert fald. Hvad er indkampen? Pokalturneringen er der, hvor Miranda kan ske sidste år vandt. Anden division, hvor stort vandt de? Det var 6-0, det var helt sindssygt. Hvilke af følgende hold har ikke vundet hæderen? Det må fandme være OB. Bro. Hvilken mærke, jeg har lidt fået alt forkert. Hvilken mærke, der bliver pokalfinalen traditionelt spillet for Kristi himmel? Ja tak, det var rigtigt. Hvilke to hold var finalen i år? Brøndby, FCK. Come on, jeg kan huske det. Jeg gider ikke at have mit resultat. Name these footballers. Okay, den er let jo. Det er Messi. Pelé. Oh my god, det var Pelé. Neymar. Ronaldo. Og en del af mig har lyst til at sige... Nej, det er ikke Rooney. Jeg ved ikke, hvad han hedder. Holland. Og Macedonia. Nej, hvad hedder ham der? Det var ham, der var sindssyg med Messi. Macedonia. Nej, Macedonia. Nej, han hedder ikke. Det er Maria. Det er Maria. Det er rigtig sorry. Macedonia. Mbappe. Og Suarez, det er ham, der bed folk. Det er ham der, den seje. Ja, ham der, ham kan jeg godt. Ramos. Hvad fuck er det ham, der hedder? Det er ham der var sin kæreste utro, var det ikke? Jeg ved det ikke. Det er... Lad mig lige hurtigt. Hvad hedder ham der? Franskmanden. Hvad hedder ham der? Nej, hvad hedder ham der? Legenden. Ham der har lavet det der klip. Ham der kommentator i England. Vent lige. Justin Joyum. Hvad hedder han nu? Jeg gider ikke. Ej, jeg kigger. Henry, det er rigtigt. Det er rigtigt. Vent lige. Ronaldinho, ikke? Nej, vent lige. Det er det ikke. Hvad fuck hedder ham der? Vent lige. Og hvis Ronaldinho til ham der, hvad fanden er det? Vent lige, hedder det ikke begge to Ronaldinho? Nu bliver det lidt i tvivl. Hedder det ikke begge to Ronaldinho? Ronaldo? Nå, det er rigtigt, der er to Ronaldo'er. Det er rigtigt, bro. Nå, det er Nazario. Det er det der, for jeg tilved, sorry. Og Macedonia. Macedona, eller hvad hedder han? I ved godt, hvad jeg mener, Maradona. Er det ikke Håkan? Nej, hvad hedder han?
Hakimi tæt på. Mmm. Det er ham, der vandt The Golden Ballon d'Or. Han spiller for Kroatien. Og det er sådan noget der, hver gang, at man spiller mod dem i EM eller VM, så er han fucking irriterende og god. Matlek, det er rigtigt. Harry Kane, fordi Madsen Gaming har ham tatoveret på benet. Jeg er god. Jeg aner ikke, hvem jeg er. Aner det ikke. Det er Song. Det er Song. Og Son. Ja, Song. Aner ikke. Det er ham der, der vender med speed. Det er ham der vender med speed. Hvad fuck er det, han hedder, chat? Det er ham der hjalp ham med at møde Ronaldo. Leo Rafael, det er rigtigt. Og det ved hvem det er bare. Nej. Nej. Vinny Junior. Nej. Oh, det er Saka, det var ham, der fik hate i det der England shit. Ja. Yeah. Åh, oh, ham der er den klamme. Det er ham, der var på museet. Grayling, Grayling. Hvad den hedder, det var ham, der var på museet i København. Greylands, nej, hvad hedder han? Tom Grayling, Grayling, Tommy Grilla, hvad hedder han? Hvad hedder han, chat? Jack Relish, Jack Relish. Ej, men lige Grealish, sorry. Bro, Jack... Jack Relish er Jeg ved det her, når I skriver det. KDB. Nå, det er Kevin De Bruyne, ja. Åh, det her er sådan en legende, man burde vide, hvem er. Jeg aner ikke, hvem det er, dog. Aner det. Zidane. Jeg har lavet en fransk aflevering om ham her. Jeg aner ikke, hvem det er. Der er The Goat! Ej, huder på, jeg ved, hvad han hedder, når jeg ser navnet. Ham er, han er jo en vaskeægte legende, tror jeg. Jeg har set hans ansigt så mange gange. Det er bedre. Er det ham der Manuel Neuer? Oh my god, jeg smurfer! Jeg aner ikke, hvem det er. Jeg skal lige oplade min mus. Jeg har heller ikke opladet den i fucking 7 dage, mand. Det var faktisk crazy. Jeg aner ikke, hvem det er. Åh, det er ham der. Ham der, han er sindssyg. Det er rigtigt, det, han hedder Kante. Jeg aner ikke, hvem det er. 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 Paul Drogba. Pogba. Drogba. Eller sådan noget der. Er det ham? Nej, det er ikke ham. Det er bare Lutelli, det er rigtigt. Fuck mit liv. Det er bare Lutelli. Ved ham, at han er legende også. Jeg er Roberto Carlos. Aner ikke, hvem det er. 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 Vent lige. David Beckham. Hvad hedder ham der? Han var så goated. Han var så goated til VM. Det er rigtigt. Det er det der lort. Aner ikke, hvem det er. Aner ikke, hvem det er. Aner ikke, hvem det er. Oh, det er også en af de der gutter, der sådan er så goated. Men jeg ved ikke, hvem han er desværre. Det er rigtigt. Det er Salah. Salah. Ronaldinho, drengen. Come on. Ej, ham der. Jeg ved også. Hans navn kender jeg også. Ja, Van Dijk. Eller hvad han? Van Dijk, eller hvad han hedder. Zlatan. Jeg leder efter en. Vent, vent, vent lige. Ej, hvad hedder ham der nu? Han hedder ikke Pelé. Hvad fuck er det, han hedder ham der? Pepe, det er rigtigt, det er tæt på, jo. Jeg leder efter en bestemt spiller, drenge. Det er ham der, det er Jude Bellingham. Det er ham der, som folk laver edits med. Ham der, han er så fucking irriterende lækker. Fuck, hvad er det nu, han hedder? Ej, jeg ved det ikke.